Bogen er ude i den menneskeverden, hvor jeg ikke har noget at gøre. Hvad skal vi så gøre? Oh, det må være en sag for Holger for Hamlet. Men Holger gider ikke lytte til mig, når han først er gået i gips. Jeg beder Hamlet om at overtale ham. Jeg har målt op over alt. Jeg har også lavet de nye opmålinger, men den var forsvundet. Men inde ved Årlighed hos familien Jul, der viser den et besynderligt tal. 4.445 kilometer. Flyt kommet 6 pladser hen, så får du 4 meter, 4 centimeter og 4500 dele millimeter. Jamen, den bliver ved med at vise det samme næste gang. Men nu gør du, som jeg siger! Jeg vil gerne spille Julie. Jeg drømte, at vi spillede Romeo og Julie i nat. Og jeg kunne alle replikkerne. Vil du virkelig gerne? Så må du hellere liste igennem. Er vi ved at være parate med festlighederne? Din optræden, min kære skuespiller Romeo. Vi ser frem til den. Mig selv, mig selv. Og alle de andre. Folket og dem. Julekrudtet, det mangler vi. Kanen er klar. Den skal være frem. Holger og Hamlet skaffer bogen. Familien står for oppyntning. Stemning, det skal jeg lave. Altså, hulter, det ser ikke så dårligt ud. Det er nok bedst, jeg går ind. Og jeg endda kommer med til julemarkedet. Det var så fint. Ja, vi har visse vanskeligheder i øjeblikket. Det må de være indforstået med. Jamen, vi skal nok klare det. Vi har modellen med, og nu henter jeg det hemmelige våben. Det bliver her. Morgen er slut med alt det. Pjat! Du er tidlig på den. Jeg har som aftalt. Hvordan går det? Er vi klar? Jønsson venter. Ja, vi er lige ved at være der. Ikke sandt, Romeo? Jo. Må jeg byde på noget? Nej. Jo. Du kan byde på det, at vi kan vise, at det virker. Ja. Jamen, hvad siger du, Romeo? Jo, hvis jeg kunne få lidt ro. Jamen, ellers kan jeg ikke. Jeg har modellen med, så vi kan vise det i praksis. Godt. Nu er det nok, Romeo. Nu skal vi vise, at det virker. Færdig. Slut. Kom så, dreng. Tag apparatet med. Den vil jeg ændre ham med. Findes der noget uhyre dernede? Umuligt. Herre Jønsson, vil de være venlige at følge med? Sådan, ja. Sådan. Denne vej. Denne væggen. Bare hold mig ude. Det må være her. Og hvorfor det? Ja, fordi de sagde, at det var her, borgmesteren er. Her er ingen borgmester. Hey, men bogen er her. Åh, endelig lidt standsmæssige omgivelser. Der er ingen tid at spille i. Det drejer sig altså om den her bog, jeg har foregår virkelig noget mærkeligt.
Klokken er 14.32. De er anholdt. Ja, nu skal det jo blive spændende at se, om vi kan få bygningsværket fjernet. Romeo, gør parat. Alt parat. Alle hop. Ups. Så de det? Ja, jeg får ham dog tilbage. Ja, det er jo ordensmagten. Nu forsvandt den anden med bogen. Din køn betjent er de. Stop tyven! Og så stop dog tyven! Det er for et rænkespil, vi er i gang med. Sker der snart noget? Ja, nu er den der vist. Ja. Godt, så fyr løs. Ja. Bliver det til noget? Ja, men der er den ene ubekendte. Jeg ved ikke, hvad der sker med det sted, jeg ikke kan beregne. Hvad for et sted, knægt? Nissernes sted. Romeo! Ikke et ord om nisserne. Nisser? Åh, ja. Er dom inkluderet? Ja, måske. Lad os nu se. Romeo. Ja, ja. Fuldstændig som da jeg rejste fra julemanden. Er der ikke noget galt? Nej, det er bare lidt træk. Kom, nu skal vi videre. Op på loftet. Der er krudt derop. Hvad så med kanen? Ja, den gør vi klar bagefter. Den er væk. Bravo! Jeg skal til nogen, der lyder mig nok finde ud af, hvad der er, jeg render rundt og laver! Jeg kommer straks! Jeg kommer straks! Hvad vil du sige til ham? Jeg finder på noget. Hvis han aner uråd, så smider vi ham ved voldgraven i en sæk fyldt med sten. Det er jo mor. Ja. Eller et let offer. Han skal vel ikke stå i vejen for fremtiden, den fortidsøjle. Nej, bevares. Det skal han vel ikke. Ja, det er Jok. Har der kommet en lille model af Kronborg? Ja, så endte. Ja, det er endte blå. Der er ikke kommet nogen model til Gotland. Hvor er den, Romeo? Jeg ved det ikke. Så find den, kald den tilbage. Det er jeg ikke sikker på, jeg kan. Det er du ikke sikker på, du kan? Det kan godt være, at du kan løbe om hjørner med din onkel. Nej, skal du ikke lave nummer med. Forstår du det? Delvis. Så ser du komme i gang af. Stop, tyven! I er arrest! Glimrende! Følg nu efter den herre. Og I ser til, I ikke gør nar af ham. Og gode ven. Kære publikum, jeg forlader jer indtil i aften. Velkommen! Ja. Til Kronborg! Nå, Bent, er du frisk til at optage i dag? Ja, ja, ja. Vi skal have noget med hjem, jo. Ja, ja, får vi. Stop! Stop, tyven!
Hvad sker der derovre? Hvor? Bent, er du med? Film nu! Ja. Optager du? Ja. Bent, hvad er det? Er det skuespiller? Hvad sker der derovre? Hallo, min skat! Nej! Den lov! Hvad siger man ikke med hoppen på? Du må have den lige! Filmer du, Bent? Ja. Hans bog! Nej! Slipper du også af fanden? Skal der løbe, Højer? Hvad er din ben igen? Nej. Er det skuespillet? Hvad sker der derovre? Yep. Jeg er alene. Og hvor er dog en træl? En ussel stømper. Det er utroligt, at den komediant blot i et digt, en drøm om lidenskab, tvang sjælen til at lystre fantasien, så sjælens værk fik huden til at blegne. Fik tårer frem i øjet, tegnet afsind i hvert et ansigtstræk til stemmen brast, og alle lægens kræfter talte om, hvad der var formet af hans egen tanke. Giv mig nu den bog. Nej, gå væk. Jeg vil ikke gøre dig ondt. Det kommer du heller ikke til. Jeg har dog alene meget 300 fjender ned. Hvorfor er bogen så vigtig? Det ved jeg heller ikke. Den er til Sixten. Sixten? Ja, en lille nisse. En lille nisse? Javel. Alt det for ingenting, hvad er der Hekuba? At hun for ham, og han for Hekuba, at han skal fælge tårer ved hendes vold. Og hvor er så den lille nisse? Han bor herinde bagved. Aha. Så det gør han. Du ved godt, at du ikke må jage folk gennem byen med et svær. Ikke? Og stik hul i en markise. Og stjæle bøger i boghandlen. Og man må slet ikke stikke af for politiet. Jeg mente, det var min pligt. Jeg aner ikke mit levende råd. Jeg er også ked af det. Hvad skal vi gøre ved det? Du vil gøre mig en kæmpe tjeneste, hvis du vil gå med på stationen. Så gør jeg det. Ja, og du må meget gerne tage bogen med. Er du virkelig Holger Danske? Det er mit navn. Ej, så vil jeg meget gerne bede om din autograf. Det finder vi ud af, hvad det så end er. Nisserne. Jeg pludselig husker nisserne. Sixten. Jeg boede hernede i kælderen et eller andet sted. Det er bare en drøm. Julie var der også. Er det rene vand?
Send den, for vi skal planlægge dig. Måske. Det er underligt. Nogen hilsen fra næsserne? Nej, ikke det mindste. Der skal vi lande. Der er havet. Og der er isen, vi landede. Kan du huske det? Og kanonerne, der skød. Og de fulde vagtposter, der vil julemanden til at betale 12. Men de ved jo ikke bedre, de uvidende mennesker. De med deres optog og julebukker og julelejr. Men det skal ikke hjælpe dem med den model. Jeg tager ikke derned. Ikke når gavebogen er væk. Du godeste. Christian den 4. Ha? Men bare vent, for du skal få dig en kæmpe overraskelse. Nej, nej. Det er det værste, der kunne ske. Jeg bliver nødt til at underrette Hulter. For sandheden at vide om kommunaldirektøren og borgmesteren. Hulter, der er noget, jeg må fortælle dig. Du ved, at der altid har været noget underligt over kommunaldirektøren og borgmesteren, ikke? Jo, det må man sige. Forstår du? I gamle dage indtog svenskerkongen Kronborg, og svenskerkongens tip-tip-oldbarn er faktisk kommunaldirektøren. Nå, men der indgik svenskerkongen en pagt med elverkongen, der gik ud på, at der aldrig skulle være jul igen på Kronborg. Efter deres majestæt. Ni har mit ord, deres majestæt. Ingen jul på Kronborg, deres majestæt. Ingen jul på Kronborg, deres majestæt. Ret til at bruge dansesalen, deres majestæt. Ja, i den indstrækningen, det kan lukke sig gøre. Christian den 4. var rasende, og han svor hævn over svenskerkongen. Han fik så en søn, som en gang i fremtiden skulle sørge for, at julen er der kun fejres på Kronborg. Og hans tip-tip-oldbarn er borgmesteren. Ja, det er da solklart. Altså, borgmesteren er familie med Christian 4. Og kommunaldirektøren er familie med den svenske konge. Og de er sure på hinanden. Ja, nu har kommunaldirektøren også klædt sig ud. Det er ikke et godt tegn. Hvem skal have en overraskelse? Det var godt, jeg fandt det. Var det? Stop, stop! Vi står nede der, eller du får en gang krudt og kugler. Jamen, det er jo ikke dem selv. Ja. Det var en mægtig flot show derude. Folk var meget vilde med det. Det var ikke noget show, det var alvor, du. Og det er det her også. Op med hænderne! Amen. Kom så, op med lapperne der! Det skal gå hurtigt, flok, hurtigt! Jamen, altså, det går aldrig godt, det her. Jamen, det kan risikere at blive buret inde. Jeg vil kæmpe for min frihed. Dø, om så det gælder, og den slags. Så, afsted, ned i kashotten med dig. Kom så! Kom så, kom så, kom så! Ja, jeg skal sætte mig. Kom så, kom så! Ikke nu, Rasmus. Gå og pas din bod. Jeg har fundet julemandskagen og en masse guld og sølvting. Flot, Rasmus. Jeg troede, du skulle bruge penge. Ja, det skal vi også. En, to, tre.
4, 5, 6, 7 og 2 gange. Jeg kan ikke kalde det tilbage. Det fungerer ikke. Romer, du kan godt se. Det går jo ikke, hvis Kronborg pludselig befinder sig midt ude i Saharas ørken. Eller i Paris, eller i Vrå. Så kan vi da bare lade være med at sende det sted. Det vil borgmesteren alligevel heller ikke have. Borgmesteren? Har man været ligeglad med? Det er solgt til herr Jønsson fra Gotland. Godt kvæl. Og du med det. Og vi er alle sammen med det. Ja, så kan du gå med Rasmus over og stå på en af de små. Ja, okay, de store her, det er til de voksne, ikke? Okay. Rasmus. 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 Hvordan ser du ud? Jeg ser ud som Julia. Du er sgu da Julia. Romeo og Julia. Jeg kan ikke finde Romeo. Det er der ikke noget nyt i. Vi skal jo spille Romeo og Julia. Men jeg har så ikke set ham længe. Please. Jeg gider så ikke fisse rundt efter ham. Kom nu, jeg kan ikke løbe rundt sådan her. Er du sød? Jeg har fundet noget helt fantastisk nede i kælderen. Kan du huske, at vi var nede og snitte ham? Nej. Men var vi ikke? Nej, det er noget, du har drømt. Kom nu bare og find ham. Jamen, der var en masse guld og sølv til nede i kælderen. Ja, der var også en kane. Altså noget, du har drømt. Find nu Romeo, ikke? Ja, find ham. De slipper aldrig afsted med det her. Deres majestæt, som jeg må bede. Idiot. Så er det tilstrækkeligt. Jamen, de aner jo ikke, hvad de er op imod. Nu uanset hvad, så forsvinder Kronborg. Ja, så ryger du med. Fortæl mig så, hvad er planerne? Det kan jeg ikke. Det er hemmeligt på allerhøjeste plan. Jeg er allerhøjeste plan i denne rige. Er du klar over det? Og så skal du kalde mig deres majestæt. Eller så skal du få krydskamp på kravatten. Ja. Jeg har solgt Kronborg til Jønsson. Ja tak, det har jeg fattet. Og Romeo, han har opmålt det. Han har opfundet et fantastisk computerprogram, der kan nedbryde det hårdeste stof. Det er dets mindste bestanddel af atomer. Men det er atomer, der kan huske den form, de er indgået i. Altså, så ved man enkelt atom, at det er Kronborg og to. Og ved hjælp af jordens magnetfelt, så kan vi sende afsted til hvilket som helst punkt på jordens overflade. Vi bestemmer hvor. Hvor skal Kronborg så hen? Gotland. Gotland! Ah, det var da fandme til plan. Jeg hader det stadig. Det er vist gensidigt. Gustafsson, du fortjener faktisk at få dit embedsmandshoved hugget af. Ja. Ikke godt nok, jeg vil deres majestæt. Den gang, da mænd var sande mænd, og sande mænd var danske, der levede en konge, som var mester for sin handske. Vi mindes ham endnu, fordi han åd og drak. I krig med alle udenlandske. Christian 1, 2, 3 og 4-tal. Christian 1, 2, 3 og bum. Han sejlede rundt og piskede verdens havene til skum. Christian 1, 2, 3 den fjerde var en helt om mig. Og svensken var en finke, og vi gav England krus og røg, og ikke bare skinke. Der havde vi en stærk monark, og andre lande fik et spark. Og andre lande fik et spark, hvis ikke de var flinke. Og fiertal Christian 1, 2, 3 hurra. Han rejste flere slotte, byggede til og solgte fra. Christian 1, 2, 3 den fjerde var en helt om meget mere. Han var hele Danmarks rare bedste far. Han stod i røg og røg i samme eventyr. Han åd og drak og festede, og kvinder kunne han lide. Men først og fremmest
stolt og fri. Christian 1, 2, 3 og 4 tal. Christian 1, 2, 3 honør. Han var så farverig, at han gav Danmark mere kulør. Christian 1, 2, 3 den fjerde var monark.